har vi ferie? Først om 2 lysår. Simpelthen også fordi vores elever, de er simpelthen de mest dogne, sløve, dem jeg aldrig kan mane, mand. Ja, for ikke snakke om, at det er i hele galaksen. Jeg glæder mig bare til, at jeg skal på pension. 2 minutter til næste undervisningslektion. Alle bedes gøre sig klar. 2 minutter til næste undervisningslektion. Jeg magter det simpelthen ikke. Jeg magter det ikke. Jeg føler mig simpelthen så dårlig. Bare ikke, jeg har fået rumsyge. Jeg synes også, jeg har det dårligt. Kan det være jetlag? Prøv at høre, det her det gider jeg simpelthen ikke. Jeg får simpelthen bare min robot til at undervise de der 2 timer fysik for mig. O2 til tjeneste. Ja, i dag der vil jeg gerne have, at du underviser for mig i 2 timer i fysik. Hvad er emnet? Astronomi. I går, i dag, i morgen. Forstået. Hold da op. Det er for Fedt. Hold op. Ja. Det vil jeg også prøve. Ja, hold da op, det er endelig. Ej, sådan. Yes. Så er vi. Solsystemet ligger i Mælkevejen. En galakse fjernt fra vores. Solen er centrum, og rundt om den kredser 9 planeter. På planeten Jorden er der registreret relativt intelligente væsener. Stop. Ej, jeg bliver simpelthen ikke ved med at gå. Nej, du har ret. Vi må gøre noget. Men hvad? Okay. H007 til tjeneste. Hvad kan du fortælle om skoler i Mælkevejen? Mælkevejen. Ikke forstået. Uddyb venligst. Godt så. Jorden. Jorden. Højskoler. Folkeskoler. Aftenskoler. Kokkeskoler. Efterskoler. Godt. Prøv efterskoler. Efterskoler. Ingstrup Efterskole. Ingstrup Efterskole. Et år af dit liv, du aldrig glemmer. Ingstrup Efterskole. Et år sprængfyldt med musik, performance, håndbold, fodbold, valgfag. Ingstrup Efterskole. Fagligt kompetente lærere. Ingstrup Efterskole. Dygtigt personale. Ingstrup Efterskole i naturskønne omgivelser, tæt ved skov og strand. Ingstrup Efterskole, dejlige madrasser på værelserne. Ingstrup Efterskole. Ingstrup Efterskole ligger ved Grønhøj Strand i Kettrup. Ingstrup Efterskole, et år af dit liv, du aldrig glemmer. Flot. Sådan. Yes. Hold da op. Det lyder godt. Der skal vi Der må vi. Det er lige sagen. Lad os komme afsted. Yes. Der tager vi hen. Kom så. Her kom 2 sekunder.
fantastisk. Hold Engstrup Efterskole. Nej. Hold op, hvor er det flot. Det var han. Nej, Og hus, det var hold op. Musik. Fantastisk. Hold op. Hold op. Se det bjerg derhen. Kætrup Bjerg. Hej. Kommer de ikke i det? Hun er nogle kollegaer. Ja, men han er på det. Hvad skal jeg hen? Ja,